Andengradsligninger. I dag skal vi kigge på andengradsligninger, og jeg har skrevet en andengradsligning op her, der hedder ax i anden plus bx plus c. Og hvad nu det hedder, det er også den, der bliver kaldt for en parabel. Og hvad nu det hedder, der er nogle ting, som a, b og c betyder for vores graf. Hvis vi tager en skitse med a, når a er større end 0, så vil grafen være glad eller have grenene opad, som man siger. Hvis a er mindre end 0, så vil den være super, eller grenene nedad. C-værdien herover, det er jo, at når x er 0, så har vi jo 0 her, 0 her, og det vil sige, så bliver y lige med c. Så det punkt, vi har her, det er 0, c, altså skæringen med y-aksen. B-værdien fortæller lidt om, på hvilken side, at toppunktet ligger, baseret på, hvad a og b er. Så det vil jeg ikke gå ind på her. Men hvis vi lige prøver at kigge på et eksempel, og så prøver vi lige at se på, hvad monotoniintervaller, diskriminant, toppunkt og nulpunkt, hvad det er for noget, og hvad vi kan bruge det til. Jeg visker lige en gang her. Og jeg har et eksempel her med en x i anden minus 5x plus eller minus 6. Og det vil sige, at jeg kan gå ind og aflæse, hvad a er. A er det, der står foran x i anden. A, b og c, der må I ikke have x'erne med. Men foran x i anden står der jo altid et ental, som man ikke rigtig kan se. Så står der ikke noget, så er a lige med 1. B, det er den værdi, der står her med fortegn. Så b er lige med minus 5. Og c, det er det led, der står her. Og det er så minus 6. Hvis jeg så ønsker at starte med at beregne diskriminanten, så har jeg en formel, der hedder b i anden minus 4 gange a gange c. Så jeg skriver lige her, at d er lig med, og det var så b i anden, altså minus 5 i anden. Husk, der skal parentes rundt om minus 5. Minus 4 gange a, og a var 1, gange c var minus 6. Husk altid, de her led skal ganges ud først, og parenteser, og så træk fra bagefter. Så vi får d her lige med. Det her led bliver altid positivt, uanset om det er plus eller minus, når det bliver opløbt i anden. Så 5 gange 5, det er 25 minus. 4 gange 1 gange minus 6. 4 gange 1, det er 4. 4 gange minus 6, det er minus 24. Og der står et minus i forvejen. Minus, minus, det giver plus. 24, og det giver så i denne her situation, at d er lig med 49. Når diskriminanten er større end 0, så har vi en anden gradsligning, der skærer x-aksen to gange. Når diskriminanten er lig med 0, så har vi en anden gradsligning, der skærer en gang. Og hvis diskriminanten er negativ, så har vi en anden gradsligning, der slet ikke skærer. Så i denne her situation, hvor at diskriminanten er 49, der ved vi, at vi har to skæringspunkter med vores x-akse. Så jeg prøver at regne videre med vores nulpunktsformel, som hedder minus b plus minus kvadratroden af d divideret med 2a. Så jeg sætter op her, at x1 er lig med minus b, og b var negativ, så får jeg minus minus 5 plus minus kvadratroden af diskriminanten, som var de 49, divideret med 2 gange a, og a var 1. Det her plus minus er ikke noget, man lige kan taste ind på kasse, men det fortæller faktisk, at vi har to ligninger. Vi har en ligning, hvor at vi siger, nu reducerer jeg lige sådan lidt. Minus minus, det giver 5. Og så skriver jeg plus kvadratrod 49, delt med 2 gange 1, det giver 2. Og så siger man, eller den anden løsning er lig med, og der siger jeg også 5, og så tager jeg så minuset her, 49 delt med 2. Altså plus og minus her betyder, at jeg har en løsning med plus og en løsning med minus.
Og så kan jeg jo så prøve at regne den ud. Og så får jeg 5 plus 7 delt med 2. Det giver så x er lige med 6. Eller x2 er lige med 5 minus 7 delt med 2. Det giver jo så minus 2 delt med 2. Det giver x lige med minus 1. Altså med andre ord skærer jeg her i minus 1 og 2, 4, 6 i 6. Så det er mine to nulpunkter, jeg har beregnet her nu. Hvis jeg forsøger at beregne mit toppunkt, der har jeg en formel x, y, der hedder minus b over 2a, minus d over 4a. Og da alle angrebsligninger er symmetriske, ved jeg jo, at mit toppunkt vil ligge midt imellem mine nulpunkter. Og hvis jeg går fra minus 1 til 6, så er der jo 7, og det vil sige, så bør min x-koordinat være, hvad nu det hedder, 3,5. Men jeg kan jo lige prøve at regne det ud. Der er lige lidt med tavlepladsen her, men jeg prøver at sætte ind minus b minus minus 5. Og den skal så lige divideres med 2a, komma, og minus d. Og den var jo så minus 49 delt med 4 gange 1. Og så kan jeg så sige 5 delt med 2, det giver så 2,5. Og hvad nu det hedder, minus 49 delt med 4. 4 op i 49, det giver en 12 gang, det er 48, og så er der en fjerdedel tilbage. Og så kan vi jo så gå ind her og sige 1, 2, 3, en halv, går vi hen her. Og så er der også 3,5 her. Og det passer fint med, at der var 3,5 imellem. Og det punkt, der ligger midt imellem her, det giver så 2,5. Og det er også det, vi har fået her. Fordi 2,5 ligger midt imellem minus 1 og 6. Men den hopper, da der afstanden er 7, hopper den jo 3,5 til hver sin side. Så nu har jeg fået mit toppunkt. Jeg visker lige ud her igen. Der. Og så kan jeg jo så gå ind og sige, at her har jeg så de der minus 12. Og det vil sige, at mit toppunkt vil sådan cirka ligge hernede. Og så kan jeg tegne den og huske, at den skal være symmetrisk ud fra den akse, der går igennem her. Så nu har jeg mit toppunkt, og så kan jeg kigge på det sidste med monotoniintervaller. Monotoniintervaller er, hvornår en graf er voksende og hvornår den er aftagende. Og der kan vi jo se, at en graf starter fra minus uendelig, og der kan vi se, at den er aftagende hele vejen her. Så jeg går ind og skriver aftagende, og det vil den så være i intervallet fra minus uendelig til 3,5 med, og så den så voksende resten af vejen. Og det er den så fra 3,5 til uendelig. Så hvad nu det hedder, så har vi sådan set vores monotoniintervaller, og vi har tegnet vores graf med, at den har to nulpunkter. Den har et toppunkt, og når vi har fundet toppunktet, kan vi jo så også aflæse, hvornår den er voksende og den er aftagende. Havde jeg ikke tegnet grafen, kunne jeg jo så gå ind og kigge på betydningen for A og B. Hvis A er positiv, ved jeg, at den er glad, og så vil den jo starte med at være aftagende. Var anden gradsligningen sur, så vil jeg jo vide, at den vil starte med at vokse ind til toppunktet, og så vil den så aftage. Men det er sådan set det, der er at vide her om anden gradsligninger.